not doing, you know, college courses, but at least we'll let kids take calculus and stuff. Lys i gangen vil vise dig vejen ud. Læg mærke til, hvor din nærmeste nødgang er. Den kan være lige bag dig. Du må gerne bruge elektronisk udstyr, så længe det er sat i flight mode under hele flyvningen. Rygning er ikke tilladt på SS-flyvninger og heller ikke på toilettet. Vi takker for din opmærksomhed og ønsker dig en behagelig flyvning.
så er det blevet velkommen til London Heathrow. Lokaliteten er 15:30. Det vil sige, at vi lander cirka en halv time før planmæssig ankomsttid. Og sikkerhedsmæssig hensyn. Hvis du beholder sikkerhedsbæltet spændt, holde stolryggen og bordet opslået. Holde midtergangen og nødgangene fri for håndbagage, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Det er nu tilladt at slå flight mode fra mobiler, mobiltelefoner og andre elektroniske udstyr. Når du åbner bagagehylden, så gør det forsigtigt, så bagagen ikke falder ud. Inden du forlader flyet, bedst tjekke sædet, lommen og bagagehylden, så du ikke efterlader noget ombord. Rygning er først tilladt, når du befinder dig i et rygområde. Kaptajn og besætningen håber du også en behagelig flyrejse med SAS og Star Alliance. Vi siger tak for denne gang og på snarlig gensyn. Det er samme, du har sagt, Roche. Thank you.